På bane 1 kom 248. Herresingle U15, Bruno Nathansen, Tennisklubben, Adam Christensen, B67. Dommer er Malina Junge Jørgensen, og det er på bane 1. på bane 4. Nummer 2
mixdommere senior, Tina Madsen Raffaldsen og Julian Arlet fra BKA skal spille mod Sandra Bro og Dennis Hansen fra JBF. Dommer er Erik og
senior, Anna Arlene Ringholm Hede, 67, hos Cecilie Josefsen, Senius Tennis Klub, Julian Hede og Sandra dommer Torben Sørensen, løb 1. Vikstop Senior, Sara Vinskov Jacobsen, Malou Kristoffersen, B.K.M. på Søren Grønlund og dommer på 3.
på bane 5 har 265 mixed senior Malu Klein, Ulla Christensen og DF, Emilie Sørensen og Sebastian Benson BHM, nummeret er 5.
255. Bærensingen U15. Alaya Sørensen B67 på Liga Håndbold B67. Nico Grønlund og Danmark. Bane 4.
På bane 3, kamp nummer 266, Stallesætten Silja. Sara Jensgaard Jacobsen fik på indbrud med Lille Geister fra Tennisklubben. Dommer Alice Nybert, og det er på bane 3. Lille Geister skal spille på bane 3.
På bane 5, kamp nummer 273, senior herresækken, Henrik Jensen, B67, Malou Kristoffersen, B41. Bane 5, og dommer det er Lars Luka Christensen. På bane 1, kamp nummer 269, dames senior, Berlin Enox, UBK og Emilie Sørensen, BK1. Dommer er Johan Christensen, og det var på bane 1.
Jeg skal hilse fra kagedagen, der siger, at der stadig er kage. 2 kvartier, 3 kvartier. Vi kan nå det ud. På bane 4, kamp nummer 267, Kage Senior, Cecilia Josefsen, Josefus, Tennisklub, Madonna, Andreas JBF. Dommer, det er Christian Dejl, og det er på bane 4.
Runde 268, Xenia, Anna Arlette B67, Martina Madsen Raffaldsen B67. Dommer er Christian Hvid, og det er runde 3.
Andreas Øversen, Bane 2. Kommer ind i sekretæren. Det er nok vores bibliotek. Det er finans. Men hvor er den mærke? Den sidste kamp på bane 5 er Sebastian fra 272, 67 og Sebastian Hansen, BKM, dommerne Tønder og Madsen af bane 5. Endnu over for Slag, som er så Adam Nielsen.
Ja. Det er helt skævt. Den foran her.
selvom det er de stadigvæk. Jeg skal have printet nogle ting i morgen. Ja. Jeg kan ikke bare sætte min ven på sådan en computer. Altså, jeg skal læse først. Jeg tror, sagtens du kan komme. Ja. Michael er med på sådan en. Så hvis det vokser for dig, så kan du tage det der. Den er nem og hurtig. Ja. Når vi kommer i de der 5 Det er til flot dommerkursus. Er der mening sort, ikke? Det kan få det sort.
Skal vi se, hvordan den er sat sammen?
Sagde du hæve tempoet eller hvad? Nej. Niklas sagde det til mig. Hvad sagde du til ham? Hæv tempoet. Det kunne jeg sgu ikke. Jeg kom lige ud til bilen med min... Men jeg har lige ude i bilen. Det er midt ned i. Det er midt ned i rummet, hvor du... Nej. Men de er sgu her.